det kan godt være, at de svæver, men de har også kun 20 liter brændstof eller sådan noget. Så, men jeg har ikke nogen penge, så og jeg ligger og rejser rundt i sit eget privatfly, det er jo så, kan man ikke sådan rigtig gøre, når man ikke har nogen penge. Så vi er nede i knallert. Det er mere realistisk at købe sådan en knallert 30 der til 15.000. Så 15.000 liter benzin er 15.000, så kan jeg jo så køre 25.000 km i stedet. Og så sover vi telt og sådan noget, kogegrej, gaskøkken. Jeg har lidt at være på gaskøkken og petroleums. Telt med hurtigt setup. Du kan også få sådan nogle pop-up telt, man lige kan putte op der på 1 minut. Skal fat i Microsoft-klodsen, hvad så? Mange flotte steder i Danmark. Der er også de der elknaller. Det er så kun køre 50. Det duer altså ikke at rejse rundt med. Når jeg vågner i morgen, så er der penge på min konto. Og så tager jeg regninger onsdag. Det er der ude af fokus. Man kan ikke have en hånd her. Jeg skal også lens. Fiji er et eller andet sted der. Det er måske der. Vi flyver hernede, flyver. Jeg skal lige, jeg tror dernede, og jeg skal til Suva. Men han er gået ned nu. $2,300. Se, der står super der. Der ligger en by der. Men jeg skal lige ud og lande. Så jeg kunne sikkert lande der, og så flyver han tilbage til den anden by, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Nå, til Nadi. Og så lander han der, og så flyver de tilbage.
også kørt til England. Esbjerg Harwich. Så jeg knaldte op med over der, så kører rundt op nordpå. Så skal bare køre til Jylland, køre rundt i Jylland, spise flæskesteg sandwich. Jeg kan godt se, der er meget pænt der, selvfølgelig. Jeg kan ikke, for jeg er lige stresset nu til lige at ligge, jeg kan ikke snakke hele tiden. Ikke på luft. Så det kan altså godt være, at du har et par 100.000 på din bankkonto, men det har du altså ikke, hvis du mister dit kreditkort. Du har et kreditkort med dig, når du rejser til din bankkonto. Hvis du propper det ind i en pengeautomat og æder dit kort, jamen så har du altså kun de penge, du har i lommen. Så det er altså ikke skide smart med sådan et kort plastikkort, fordi det kan også knække, det kan gå i stykker og sådan noget. Altså normalt, folk tænker ikke over sådan noget. Så tænker jeg ikke på, hvis jeg nu tabte mit bukoskop, og se, når jeg står med kort, det flår ud, mit punkt kan ryge ned en rist. Dit kort kan ryge ud af din pung, når du tager din pung op, og så kan det ryge ned af et eller andet ned i noget vand. Eller ryge ned i en rist. Så det kan jo være uheldigt jo. Så det kan også gå et stykke og sådan noget, de kan knække. Dit kort kan jo til plastik. Hvis du har det i lommen og sådan noget, byen har det i baglommen eller forlommen. Og du er fuld og sådan noget, sætter dig ned og sådan. Så kan det jo knække i lommen på dig. Så man skal altså mere end et kort med, når man rejser med. Jeg har også to kort jo. Jeg kunne så prøve at... Jeg kunne så lave nogle ekstra lønkonto. Jeg kunne så sige til mit bank, ja. Jeg kan godt kunne tænke mig en ekstra. Jeg har to, der kan lave en mere. Simpelthen for at få et ekstra kort, skulle jeg jo så have 7.000 på det kort. Så. Du kan gøre det på den måde selvfølgelig, med at få lavet fire lønkonti. Med fire kort. Ja. Det kunne jeg jo snakke med min bank om at få lov til at lave en ekstra lønkonto, som jeg skal bruge, når jeg skal ud at rejse. Så jeg har et ekstra betalingskort med mig der.
skal ned og lande et eller andet sted her. Så han er 300 meter op. Så jeg tror minimumshøjt fleste steder, det er 500 fod eller sådan, men det er altså ikke særlig meget, det er jo kun lidt over 100 meter, 100 meter eller sådan. 500 fod er altså ikke særlig meget. Altså hvis du får motorstop her, så har du 20 sekunder før du rammer jorden eller sådan. Altså hvis en motorgud der, så kan jeg lige nå hen på den der mark her måske. Svævefly med glide til 50 kan flyve nærmest 20 km på den 300 meters højt. Kan flyve 15 km og sådan. Så jeg tror bare, at de flyver lidt rundt. Nej, de flyver nok bare lidt rundt over Suva, og så flyver de hjem igen. Men der er meget lavt ned, altså hvis du får motorstop der. Hvis du får motorstop, du kan kun få Donlock glide hen på den anden side der. Okay, der er landingsbane. Så det er nok lidt irriterende at bo her. Dem der bor her, de er nok trætte lige pludselig. Det er så Suva. Og så en fløj derfra. Fra Mladi. Men altså, den kan flyve med en den kan flyve jord, og den der ikke jorden øen rundt fire gange eller så. Jeg ved ikke, hvor langt der er, men der er nok, du ved ikke, 200 km. Hvis øen er 200 km rundt, så kan den flyve rundt 5 gange. Det kan jo flyve mere end 1000 km, sådan en. Så jeg ved ikke, skal noget der. Tak, så der er en, der holder et eller andet sted. Men det var meget godt, at se præcis den følger taxilinjen.
så drejer jeg den der og holder. Så det er altså rimelig præcis lavet. Og det er jo på den anden side af York. Det sådan noget havde man altså ikke dengang jeg var dreng. Så man selvfølgelig hjerner og bokser med det her, er det jo hverdag. Det er jo ikke hverdag for mig. Altså selv der i 1996, var jeg 30 år gammel, der havde man altså ikke sådan noget her. Nå, så kører den rundt der og parkerer. Så, men det må have sådan en transponder på. Se, der er også nogle der her. Sure til lab Sasa. Den skal derovre. Det er sådan en lille Cessna 208 er Wakayak. Så den skal hvor den skulle, lidt til en anden ø. Den skal over der. Det er sådan en Fiji ATR 6, ATR 72. Nej, så hvis man har penge nok, jamen, så kan man så flyve til Fiji, og så kan man ligge og flyve rundt med sådan nogle her, og optage på video og lægge det ud på YouTube. Men det betyder altså ikke, at man får flere hundrede tusind subscriber. Der er så mange, der lægger fyr rundt og lægger video af deres rejse ud på YouTube. Men det betyder altså ikke, at de får en halv million subscriber. Så der er også en anden ung mand, som sidder hjemme og sidder og skaber sådan og spiller computerspil. Og får 1 million subscriber og sådan noget. Der er jo 10.000 vis af mennesker, der rejser rundt og lægger videoer på YouTube. Nej, det er ikke sådan så vigtigt, hvor man sådan rejser hen, tror jeg. Det er sådan med, at man kommer ud og oplever noget andet end ligesom lejlighed. Det er jo sagtens værd. Jeg lå på rundt i Danmark på sådan en knaller 30 der og besøgt alle mulige, der er hundredvis af små byer. Jeg besøgte alle mulige mærkelige små byer og lige været rundt 5-10 minutter så. Og lige filmede mig ved byskiltet. Og lige besøgte den lokale kirke. Der er også mange gange, der er toiletter oppe i kirke og så. Nå, der er mange små landsbyer, så som har en kirke, men der er så også der, hvor døde folk bliver begravet. Så skal jeg godt på kirken og gå og fjolle rundt. Og det er folk, der er deres bedste forældre og søskende blikne begravet og onkler og sådan. Så flyver den til løb.
Så der er kun 190 km der. Så de flyver altså rundt, flyver 250 nu allerede. Så de flyver altså nærmest 500-600 km i timen, sådan ikke? Så det var 300 nu. Nej, så kan man købe billet til sådan en der, så flyve frem og tilbage, bare for sjov skyld, for at få det med på video. Så det var da ikke et dårligt sted at være pilot. Bare lige ligge og flyve 200 km der. Flyver 350. Og så er det ikke at flyve langt. Vi flyver 1500 km sådan en. Hvilken, det er jo ikke sådan specielt langt. Der er der også ultralight fly. Der er ultralight fly, der kan flyve næsten lige så langt. Det her kan flyve længere. Det kan flyve 1700 km den her. Der er kun 120 liter benzin. Det kan flyve 9 timer. Med 230 km i timen. Den flyver 1700. Range 1700, den flyver længere det der ATR fly. De flyver 1500 km så. Den er bare sådan en lille hobbymotor der på, så det er altså ikke størrelsen, men jeg skal klart. Hvis du piller sæder noget af den her, og så kan du lige putte 10-5.000 liter brændstof i, så kan du flyve 3 gange længere. Nå, hvis du piller sæder nu og putter brændstoftank i, så kan du så flyve 5.000 km eller sådan. Så den flyver 53. Så den skal ikke så langt, det ved jeg ikke, om jeg gider at følge den. Den skal over til en anden ø. Så 170, den skal til base. 170 km tager alligevel lang tid, tager altså 40 minutter eller så. Så det gider vi ikke, så der er heller ikke strøm på. Så den flyver også langsomt. Altså i forhold til sådan en lille regional jet, kunne flyve dobbelt så hurtigt og sådan.
Så, og den skal derovre til den anden ø. Sådan 2,17.000 fod. Så den flyver nok op til 10.000 fod og så ned igen. Så det er ikke så sjovt at være her, og ens kreditkort knækker. Eller at man taber sit kreditkort ned i vandet, eller at man sætter sig ned, og det knækker ned i lommen. Så har man altså ikke nogen penge på sig. Så er det altså en god idé at hæve 1000 dollars, så man har nogle kontanter, der hæver 2000 dollars. Skal man så bare ikke fortælle nogen, at man har penge på sig, så mange penge. Nej, man kan godt have 1000 dollars i sin pung, og så kan man have 1000 dollars i